Mit navn er Ida, og jeg er jeres vært. Ej, hvor sjovt. Det er jeg også. Haha. Jeg hedder Peter. Og klokken er nu 20.01, og I ser Krimi 69. I dag vil vi belyse sagen om den 14-årige Mathias fra Djursland, som var med til at begå et bankrøveri med sin klassekammerat Hansen. Jeg får lige at vide i min øresnegl, at han altså hed Hassan. Mathias blev anholdt ude foran Arbejdernes Landsbank i Viby. Og jeg mener selvfølgelig i Viby. Mens Hassan slap væk, blev Mathias varetægtsfængslet. Men hvad fik denne 14-årige dreng til at begå en sådan forbrydelse? Vi er taget ned til Mathias' skole for at se nærmere på sagen. I dag har vi været så heldige at fange en lektor i psykologi og kriminologi fra Københavns Universitet, Heidi Streng Pedersen. Tak fordi du kunne komme i dag. Jamen tak fordi jeg måtte komme. Det første spørgsmål vi lægger ud med, det er, hvorfor begår vi kriminalitet? Ja, men i Mathias' sag, der har jeg konkluderet, at der er 3 grunde til, at han begik kriminalitet. Den første er, fordi at situationen var til det, og den anden er, fordi han tænker irrationelt, og den tredje, fordi på grund af de mennesker, han omgik. Jamen, Mathias han tænkte irrationelt, og det betyder, at han ikke havde overvejet konsekvenserne af hans handling. Hvis han nu havde vidst, at han ville blive fanget af politiet, så havde han jo nok ikke begået bankrøveriet. Den anden grund, på grund af situationen, det er, at Mathias han ville jo gerne være villig hos den pågældende gruppe, og for at være det, der skulle han være med til røveriet. Og det hører så med til den sidste, fordi vi omgås med andre mennesker, fordi at de har påvirket ham til at være med til bankrøveriet. Hvordan har du det med, at Mathias har begået et bankrøveri? Altså det var jo sådan et start, jeg kunne slet ikke forstå, at det skulle ske for min familie. Jeg havde jo aldrig nogensinde set, at Mathias kunne finde på sådan noget. Altså selvfølgelig vidste jeg jo godt, at han var et stille dreng, og han havde det svært i skolen, men jeg havde aldrig set, at det ville komme til noget så ekstremt som et bankrøveri. Det er jo en hver mors værste mareridt, altså. Og nu handler det jo bare om, at familien skal komme videre og skal komme oven på det her og som en stærkere familie, men lige nu er det bare rigtig hårdt, og det er bare svært at kapere alt det her, der er sket med politiet og domfældelse, og hvordan vi skal komme videre oven på det her. Det er så selvfølgelig det næste, vi skal finde ud af som familie. Irrationalitet, situationen og omgivelserne. Det er alle 3 grunde til, hvorfor Mathias var med til bankrøveriet. Men hvorfor var det lige Mathias, der begik dette bankrøveri? Vi har været ude og spørge Mathias' gode ven, Hassan. Hvorfor? Hassan har til dette interview valgt at forholde sig anonym. Hassan, kan du fortælle mig, hvorfor du valgte at gå med til at være en del af det her bankrøveri sammen med drengen Mathias? Nej, jeg var overhovedet ikke med, men det var slet ikke mig. Så er det bare det der nyheder, der jeg ved overhovedet ikke noget om det, mand. Ved du, hvorfor politiet så kaldte dig til afhøring i sagen? Nej,
Var dig og Mathias gode venner? Eller er I stadigvæk Nej, men han var en syg taber, mand. Jeg snakkede med ham en gang, og fucking nederen, mand. Overhovedet ikke venner med ham. Så du var ikke venner med Mathias på det her tidspunkt? Nej! Har jeg lige sagt det? Hvad er Mathias? Så du siger, han var ikke en af dine særlig gode venner. Han var lidt af det, man kalder en taber. Ja, syg taber, mand. Hvem er dine gode venner? Mine venner, det er mit... Ja, jeg gider fandme ikke det her mere, mand. Fuck det her. Efterfølgende blev Mathias anbragt på ungeinstitutionen kaldet Kronen på Djursland, hvor han vil blive tilgodeset af psykologer og pædagoger, som kan hjælpe ham med at komme den vej. Se med næste gang. Jeg mener tak fordi at I så med. Se med næste gang, når vi belyser sagen om en 7-Eleven medarbejder og noget tyggegummi.